Velkommen tilbage til endnu en gang, så tag den dog. Mit navn er Henrik J. Vi skal endnu en gang have fat i en kendis. Denne gang er det strisseren fra Samsø, Lars Bum. Er det Lars? Ja, Lars, det er fedt, du gad at være med osv. Jeg regner med, det er Henrik, prøvet. Jeg regner med, at vi går på lige om 3 sekunder, der kører nogle reklamer nu. Så hvis du bare hænger på. Nu skal du lige høre noget. Ja. Så er vi i gang her på Starsport FM. Med mig på telefonen, der har jeg Lars Bum. Lars, hej med dig. Lars, du lovede, at vi skulle snakke lidt om de reklamer, som du jo for tiden, de her tv-reklamer, som du for tiden er med i. Det er noget OnPhone-mobil. Og Lars, der har været meget kritik af dig. Der er nogle folk, der mener, at du sælger ud. Hvad har du at sige til det? Jeg tror, du har fået fat i den forkerte Lars Bum, du. Det er Lars Bum, jeg har fat i, ikke også? Jo. Strisseren. Strisser på Samsø, som vi jo spiller. Men jeg går ikke med nogen reklamer. Jeg er ikke med nogen reklamer, du. Jeg kan godt forstå, hvis du vil benægte, Lars, fordi det er... Altså, det kan umiddelbart virke, som om du sælger ud. Så jeg vil nok heller ikke have stået ved det, hvis jeg var dig. Lars, hvorfor har du valgt at være med i de her reklamer? Jamen, jeg er ikke med i nogen reklamer. Godt, ja, vi tager lige en lille... Jeg hedder Lars Bendix Bum. Lars Bum, ja. Nemlig, vi tager en lille reklamepause, og så er vi tilbage med Lars Bum. Ja. Lars, er du der? Ja. Hallo? Det er Lars Bum, ikke også? Jo, det er det. Men jeg er ikke skuespiller. Ej, det er simpelthen noget lort, for jeg tror, jeg har fået fat i den forkerte. Jeg sidder i live radio lige nu. Ja, det tror jeg også, du har fået Lars, fat i den Lars, forkerte, Lars Bum. Vil du gøre mig en tjeneste? Vi lader os om, du Lars Bum. Vi kan ikke gøre noget. Nej, lige nu. Vi sender live. Så er vi tilbage med Lars Bum. Lars,